Bæredygtig kommunikation handler om at elske fakta. I en bæredygtig kommunikation, så skal man hele vejen igennem og beskrive produktets fremstilling. Det må gerne ske transparent, og det må gerne være dokumenteret fra råvarerne bliver valgt, og indtil produktet ikke skal være mere. Jeg vil gerne argumentere for, at kommunikationsfolk arbejder med et kommunikationskodex. Det kunne være et løfte, alle skriver under på i stil med det løfte, lægerne skriver under på, så alle er forpligtet på den samme måde. Nok er et vigtigt ord i bæredygtig kommunikation. Vi skal vende os af med at kommunikere på alle tilgængelige kanaler, men nøjes med det, der er væsentligt, udvælge det, beskrive det faktuelt, gør det på en etisk måde og en transparent måde. Det er nok. Nok er godt. Bæredygtig kommunikation handler også om balance. Balance mellem det, man gør forretningsmæssigt på CSR-siden og det, man kommunikerer. Hvis man kommunikerer en hel masse, så skal man også gøre en hel masse forretningsmæssigt og omvendt. Den her balance er vigtig. Bæredygtig kommunikation handler altså om at kommunikere det, man gør, højt og tydeligt. Vi kan jo kalde det talk the walk.